godt tænke mig, alle børn, der er i kirken, vil lige komme herop. Her på den fine scene. Jeg har noget, jeg skal vise jer. Jeg er til mor og far med, hvis det er. Og så har jeg nemlig lige fået lov til, at der er to børn, som hvis I kommer herop. Fordi så har vi lige Maria her. I må gerne sætte jer ned sådan på, eller på trappen her, hvis det er lidt for hårdt, og så er det. Sådan. Hvis nu vi har Maria og Josef herhenne, ved Jesus barnet. Tak. Han fødtes ikke, hvor slottet står. Han fødtes mellem stude og får, i stald bag lygtens søvnige skæg. Maria, hun svømte ham varsomt ind, og svømmet blev krybbets pude, født mellem får og stude. Her fødte Maria det barn, hun bar, som fattige folk, der ingenting har, fik hun og Josef anvist en stand, så dybt var altså det himmelske fald. Han faldt fra de himmelske hænder, så dybt som den ringe falder. Og det er ikke bare fantasi, at Jesus blev menneske som vi. Han fødtes rigtigt i kød og blod. Og stjernen viste, hvor stallen stod. Den julenat fødtes det gode, der skinner som lys på vores klode. Og alt ses i det lys, hvor Herre ser. Og ingen skal vandre i mørke mere. Han er der nærmere end dit daglige brød. Hans liv er stærkere end din død. Han lyser som solens skive og bringer alt dødt til live. Amen. Tak skal I have. Det var meget flot. Tak skal I have, børn. Nu skal I se, Silas han har lovet, at han vil gå ind i børnelokalet her, når der er noget sjovt, man kan lave. Hvis I har lyst til det, mens jeg skal sige noget til de voksne. I kan også godt sætte jer ned til mor og far igen. Det bestemmer I selv. Tak skal I have. Om at Jesus fødes er et med påskens budskab om at Jesus gav sit liv for dig og for mig, for hele menneskeheden. Julens budskab om Gud Emmanuel, det betyder Gud med os, det er et med påskens budskab, at Jesus han bar din og min synd, sådan at vi kunne træde nær ved Gud og være nær ved ham igen. Julens budskab om, at der er et folk, der vandrer i mørket, og de skal se et stort lys. Det er et budskab med påskens opstandelseslys. Se, han er her ikke. Han er opstået, som han har sagt jer det. Har du mødt barnet i krybben? Har du mødt ham, da han voksede op og blev en ung mand? Har du mødt ham, da han led på korset for dig? Har du mødt ham i dag som den opstandne? Peter A.G. har skrevet en ny jule. Salme, der hedder Klokkernes Konge, og han siger det sådan her. De slog ham ihjel, men han kommer igen, hver gang du selv lukker ham ind. De slog ham ihjel, men han kommer igen, hver gang du selv lukker ham ind.
Der er to sætninger, som jeg gerne vil have, vi skal standse for i dag. En fra julens budskab og en fra påskens, som jeg har på hjertet, hænger sammen. Det første, det er, at Maria og Josef fik at vide, at der ikke var plads til dem i herberget. Der var ikke plads til dem i herberget. Maria og Josefs livshistorie er så anderledes, end hvad jeg ville have forestillet mig og planlagt, hvis jeg tænkte på, at Gud som den højeste, mægtigste Gud skulle planlægge, hvordan hans søn skulle fødes på jorden. Jeg tror, jeg havde valgt et andet sted end en stald. Måske havde jeg også valgt en anden person end Maria, fordi hun var fattig, hun var ikke særlig lært, hun var ud af en ganske almindelig familie. Men det, vi skal standse for, det er, at når Gud udvælger, så ser han ikke efter det, som verdens øje ser. Han ser, hvad det der er bagved. Han ser vores hjerter. Han ser vores hjertes tilstand. Guds øje så Marias hjerte. Vi hører i juleevangeliet, at da hyrderne kom og fortalte om englene på marken, så siger Maria, de ord vil jeg gemme i mit hjerte. Eller ud fra den nye oversættelse, den vil jeg tænke og grunde over. Marias hjerte var villig til at råbe Gud. Maria var villig til at være den kaldede. Maria var villig til at være et hvilested for Gud. Et hjerte, som Gud kunne betro sine hemmeligheder til. Sine hemmeligheder om, at det barn, som hun skulle føde, skulle vokse op. At han skulle bringe nyt liv, tilgivelse, kraft til hele menneskeheden. Til hver menneske, som kalder på ham, er der tilgivelse, helbredelse, frihed, håb. Hun var villig til at lade den hemmelighed vokse stille og roligt i sit hjerte. At bære noget af Gud, så at det kunne, det liv, som Gud havde bestemt, kunne vokse op i hende og blive sat ind i verden. Maria havde et åbent hjerte for Gud. Hun havde et åbent hjerte for hans tiltale ind i hendes liv. Hun blev spurgt, er du villig til at bruge din krop, din fysiske krop, til at lade mig inkarnere først i dig og siden til verden. Vil du sætte din egen fremtidsidéer til side og lade det guddommelige blive en del af dig, så din historie blev anderledes end den, du måske selv havde valgt? Det er det, Maria blev spurgt om. Og det er det, vi bliver spurgt om. Det var den ene sætning. Der var ikke plads til dem i herberget. Den anden sætning, som jeg gerne vil have, vi skal se på i dag, det er en sætning fra opstandelsesmorgen, hvor Maria Magdalene, Johanna og nogle af de andre kvinder går ud til graven, og de er forfærdet over, at Jesu læme ikke er der mere. Så er der to engle, to mænd i hvide klæder, der siger, hvorfor er I forfærdet? Hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Den sætning har runget i mit sind over de sidste par uger. Hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Og for mig tror jeg, at det er julens mange pebernødder, julefester, julegaver, der gør, at det kan være svært at finde Jesus. Der er sådan set ikke noget galt med julefester, julepebernødder og kager. Men hvis ikke jeg kan finde Jesus i det,
noget galt. Festivalen omkring julen kan blive så arbejdskrævende, at stilletiden, at det at kunne lytte til Guds hemmeligheder og tage imod fra Jesus, som Maria gjorde, at det kan være svært. Det kan være svært at have tid til at læse i den guddommelige bog, Bibelen, for at få et andet perspektiv på mit liv, end det, som jeg lige selv kan finde. Det kan være svært at få tid til at tale med himlens Gud om, hvordan mit liv ser ud. Men Jesus er den levende, så vi finder ham ikke blandt de døde. Vi finder ham ikke i Bilka. Vi finder ham ikke under gaverne, eller i gaverne under træet i aften. Vi finder ham ikke i julesnapsen. Vi finder ham ikke i julegodterne. Det er jordiske ting, det er gode ting. Det er velsignede ting. Vi bliver velsignet af dem. Men det er ting, der skinner og stråler for en kort tid. Og så er de der ikke mere. Et lidt gammeldags udtryk hedder, det er forgængelige ting. Det er noget, vi kan have det, vi holder det, og så fader det ud, så er det der ikke mere. Til januar, når regningerne skal betales, og der ikke er nogen julegodter i dåserne, så er den skønne, smukke tid fadet ud. Men Jesus, han er ikke i de ting. Jesus er ikke i de ting. Han er et helt andet sted. Så hvis vi tror, at vi finder Jesus i julens ydre facade, i julens ydre ting, så finder vi ham ikke. Han er ikke blandt de døde. Han er ikke blandt døde ting. Han er et levende. Han er i det levende liv. Vi finder Jesus bag glanspapirets ydre facade. Vi finder Jesus i vores sande virkelighed, der hvor vi er sande over for os selv. Vi finder Jesus i vores dybeste nød. Lige præcis, hvad det er, der er vores dybeste nød. En længsel, som ikke er fået opfyldt, eller relationer, som ikke fungerer. I vores dybeste nød, der finder vi Jesus. Det er der, han er. For han er kommet til jorden for at lyse med sit lys ind i det mørkeste mørke. Vi finder faktisk Jesus i vores svaghed. I vores egen svaghed og i andres svaghed. Hvis vi tør at bringe det til ham. Hvis vi tør at lukke vores hjerte op og sige, jeg beder om tilgivelse, eller jeg modtager tilgivelse. Hvis vi tør at tage imod ham lige præcis der, så er det der, vi finder ham. Så er det der, at fred og forsoning kan komme ind i vores hjerte. Så er det der, at det holder på et meget dybere plan. Julens budskab holder, når de ydre ting er fadet ud. Så holder det. Fordi Jesus, han lyser hver evig eneste dag. Også de dage, hvor du ikke kan betale dine regninger, eller du kan ikke få det til at fungere med din kæreste, eller din mor, eller svigermor. Hvad det kan være. Det er lige præcis der. Det er lige præcis der i vores virkelighed, at Jesus vil lyse ind i vores liv, og vil give os håb midt i håbløsheden. Giv os glæde i det. Vi finder Jesus, når vi indser den kosmiske virkelighed, at vi er blot mennesker. Og vi er her for en kort tid. Og når vi en dag skal stå til ansvar for himlens Gud, over for ham, over for det liv, vi har, så ved vi godt, at vi ikke kan klare det selv. Vi ved godt, at vi har brug for Jesus, lyset fra Gud. Vi har brug for, at Jesus han bærer
mørke i vores hjerter. Vi har brug for, at Jesus han bærer det, der er svært. Vi har brug for, at han hjælper os med at tilgive det, som er utilgiveligt. Julens sande budskab, som burde stå hen over Bilka. Jesus lever. Fordi virkeligheden er, at vi bliver ikke gladere af at gå ind og købe det, som vi tror, vi har brug for. Vi har selvfølgelig brug for noget, men vi kan ikke købe os til den virkelige juleglæde. Den virkelige juleglæde er, at Jesus voksede op. Han var et barn, han blev født. Men han voksede op. Han tog din og min synd. Han tog din og min svagheder. Han tog din og min komme til kort over for Gud. Han gav os alt. Og han lever i dag. Det er julens sande budskab. Og det er det, der holder. Og det er det, der giver en glæde, som ikke fælder ud nogensinde. Så Maria blev spurgt, spørg Gud stadig i dag. Vil du tage imod min søn? Vil du tage imod himlens kongesøn? Vil du, ligesom Maria, lade det guddommelige tage bolig i dit hjerte, i din krop, i din sjæl, i dit sind? Vil du lade Jesus bo i dit hjerte og lade ham forandre og forvandle dig indenfra? Jesus kommer til vores hjertes dør og spørger, om han må komme ind. Og hjertet er det eneste mødested med den levende Gud. Det eneste i vores eksistens. Det eneste i vores liv. Der, hvor vi kan virkelig mærke og se, hvem vi er. Det er i hjertet, at Gud spørger, må jeg komme ind i dit hjerte? Amen. Jesus, jeg takker dig for, at du står foran døren og banker. Du står foran vores hjertes dør. Du spørger, om du må komme ind i mørket. Vi ved ikke altid selv, at vi har mørke. Det kan vi ikke altid selv se. Men Jesus, når vi kommer til os selv og ser virkeligheden, som den er, så ved vi, at vi har brug for dit lys. Vi ved, at vi ikke kan klare os uden dit lys. Jesus, jeg beder om, at dit lys må skinne ind i hvert enkelt liv. Dem, vi er samlet her i dag, jeg beder om, at dit lys må være velkommen i vores hjerter. Jeg ærer dig for, at du kom til jorden, til det mest usle sted. Jeg ærer dig for, at du kommer der igen og igen, på de mest usle steder. Der, hvor der er svaghed og håbløshed, og mørke og kulde. Der kommer du med dit lys. Jeg takker dig for, at intet mørke er for mørkt for dig. Jeg takker dig for, at du opstod, og at du lever i dag. Og tak, at vi bærer dig med os, når vi siger ja, til du kommer ind i vores hjerte. Vi ærer dig, himlens kongesøn.